Nu viste dig, hvad motionsvin er for en størrelse. Jeg har lavet en lille flashfilm her, og den er meget enkelt. Det er en scene, jeg lige har skrevet nogle små ting på, og så har jeg lavet nogle af mine kære bolde, der ligger herovre. De har alle sammen forskellige properties tilknyttet sig. Den første op, som også jeg har skrevet her, det er en shape, der ligger der. Og du kan se, hvis du kigger her ned i Properties Inspector, så står der shape. Den næste drawing object, hvis jeg klikker på den, kan du verificere det, og det kan jeg også. Det er et drawing object. Den næste, det er en gruppe. Group. Klikker på den, og jeg kan se, det er ganske rigtigt en gruppe. Så kommer der et movie clip, og jeg klikker på den, og kan se, det er et movie clip. Og da det er et movie clip, så skal den jo altså også ligge over i min biblioteket, og du kan se, det er Instance of Kugle MC, og den ligger der. Ganske rigtigt. Det næste, det er en graphic. Den ligger der. Og da graphic jo også er et symbol, så skal den også ligge i biblioteket. Det er et instance af Kugle underscore GFX. Og hvor er den? Den er der. Så fint. Og den sidste, det er en knap. Knap kan jeg se der. Instance af Kugle underscore BNC. Og den ligger der. Så alting ser sådan lige umiddelbart ud til at være skide godt og lige til at gå til. Men lad os kigge på tidslinjen. Tweening er, som du så i den forrige film, noget, der foregår på tidslinjen. Og min tidslinje heroppe virker på den måde, at det herude i frame 1 har alle mine symboler og shapes til at ligge herude i siden, og jeg i frame 30 har skubbet dem herover i den anden side. Og det hele øvelsen her går ud på, er altså at flytte dem fra punkt A til punkt B ved hjælp af tweening. Lad os kigge på den første heroppe. Det er altså en shape. Blev enig om, at jeg kan se, at der er et mesh på den hernede. Og hvis jeg lige tager min tidslinje frem hernede, ja, så kan jeg sætte tweening på den, og det gør jeg ved hjælp af shape tweening. Og ganske rigtigt, der kommer, det bliver grønt laget, og der kommer en pil på, uden stiplede linjer, der viser, at det her, det er som det skal være, den suser over til den anden side herovre. Så skal jeg til mit drawing object. Jeg vil lige låse laget, sådan at det kun er det lag, jeg er på, der jeg rent faktisk kan arbejdes med. Og en nem måde at gøre det på, det er at holde Alt-tasten nede og så klik her under låsen på det lag, man vil arbejde i. Og jeg klikker nu, så kan du se, alle andre lag end det lag, jeg klikkede på, er nu låst. Så det vil sige, at jeg kan ikke komme til ved et uheld at tage ved et af de andre objekter her. Det her drawing object er specielt. Meget specielt i relation til tweening. Det er det eneste objekt, der både virker med shape tween og med motion tween. Og det er fordi et drawing object er sådan en sjov hybrid af en shape og af en gruppe. Så uanset hvad jeg vælger heroppe, hvis jeg vælger shape, det kan jeg godt prøve at gøre. Der, så får jeg en fin grøn streg og en pil, der indikerer, at der er ingenting i vejen her, og du kan også se, den fylder fint med over til den anden side. Hvis jeg nu vælger motion i stedet for, så bliver mit lag blå. Det indikerer for mig, fordi jeg kender det, at det er, der er lavet motion tween her, og der er en pil på, der viser, at animationen går i den retning der, og du kan se, der er ingen problemer. Det virker fint. Så lige nøjagtigt, når det gælder drawing objects, hvis du vil animere dem, ja, så kan du altså både bruge shape tweening og motion tweening. Det er det eneste objekt. Lad os gå ned i gruppe hernede. Jeg låser laget op. Og nu sagde jeg jo, at drawing object nærmest er en hybrid mellem en shape og mellem en gruppe. Så for sjov skyld, så kunne jeg jo prøve at lave en shape tween. Og jeg vælger her shape. Åh nej, se hvad der skete. Den blev grøn. Det blev en shape, men der kom også en stiplet linje. Og når der kommer en stiplet linje i i forbindelse med at etablere en tweening, så betyder det altså, der er noget galt. Der er noget rivende galt. Og hvordan kan jeg så finde ud af, hvad der er galt? Ja, i første omgang kan jeg jo gå ned og kigge hernede i min Properties Inspector, og du kan se, der er kommet sådan en gul advarselstrekant. Og hvis jeg klikker på den, så kommer der rent faktisk en besked til mig, der siger, at shape tweening vil ikke kunne lade sig gøre på lag, som indeholder symboler eller grupperede objekter. Okay, så ved jeg jo det, for det er netop et grupperet objekt, jeg har her. Det er jo en gruppe, så det kan altså ikke
Det kan altså ikke passe, at det er en shape tween, jeg skal bruge. Det må være en motion tween. Så prøver jeg det. Ganske rigtigt. Nu er den blevet blå, og der er ikke en stiplet linje. Det vil sige, at nu virker min tweening perfekt. Går videre til det næste lag, holder alt ned og klikker på låsen her, så det er det lag, der er låst op. Det er jo et movieklip, jeg har til at lægge her. Og det er, for at få den til at flytte over til den anden side, altid en motion tweening, der skal bruges. Du kan se, den bliver blå. Jeg går ned til min graphic, klikker i min keyframe, og en graphic skal altid flyttes ved hjælp af motion tween, så jeg vælger motion tween. Og endelig det sidste lag hernede, som er en knap. Jeg holder alt ned og klikker på låsen ud for knaplaget og klikker på frame 1. Ja, en knap, den kan også godt flyttes, og det skal også gøres ved hjælp af motion tween. Så det er sådan det grundlæggende for at lave motion tween på objekter. Du kan se, hvis jeg nu trækker, hvis jeg lige flytter min properties inspector. Du kan se, hvis jeg trækker her, så flytter alle objekter sig fint over til den anden side nu. Så det virker sådan set, som det skal. Lad os prøve at lave en fejl hernede også. Jeg kunne eventuelt prøve at gøre det modsatte af det, jeg gjorde før at lave det en shape tween på et lag, som egentlig skulle have en motion tween. Nu prøver jeg at gå op på mit lag med shapen på, og i stedet for shape tween, laver det om til motion tween. Og du kan se, at der kommer nøjagtigt den samme fejl, en stiplet linje, der siger, at der er noget galt. Men min besked hernede vil være lidt anderledes. Den siger, motion tween vil ikke virke på lag, som har ugrupperede shapes, eller lag med mere end en gruppe eller et symbol. Ah, hvad er nu det for noget? Ja, i det her tilfælde heroppe, der ved vi, at det er det med shapen, det er galt med. Der var jo shapes på det her lag, så der kan man altså ikke lave motion tween, det fik vi jo klart besked på. Så jeg går tilbage til shape, fordi det er det, der er rigtigt. Men hvad er nu det der med, hvis der er to objekter på scenen? Nu skal jeg se, jeg lukker lige for øjet i det her lag også, sådan at jeg kun ser den her ene bold hernede fra neden. Og det er helt tilfældigvis, jeg lige vælger laget med knappen på. Så nu ser jeg kun lige den, der kører. Og så prøver jeg på herude i den sidste frame hoved at tage et objekt mere ind på scenen. Det kunne bare være den her kugle her, jeg sætter ind. Og så beder jeg sådan set om, at den skal tween imellem de her to lag her. Men læg mærke til, at nu fik jeg en fejl her. Den siger, at der er noget galt med det her tweening her. Og det er der, fordi der pludselig er to objekter på den sidste herude. Så det kan man altså ikke. Så det er nogle meget få tommelfingerregler angående det. Så nu skulle du nogenlunde være klædt på til at kunne lave sådan en motion tweening.